Vi er på besøg på Mols, og vi besøger Uffe Christoffersen, tigermaleren. Og Uffe, du har været i næsten 30 år i Frankrig. Ja. Hvorfor ender du her på Mols så? Ja, det er sådan set en længere historie. Altså, vi har altid haft den her, familien har altid haft den her gård. Min far, han købte den i 62, og så efterhånden, så trak det mere og mere fra Frankrig, eller når vi boede i Frankrig, at vi gerne ville flytte herop og ligesom prøve at begynde på et nyt liv igen. Hvorfor begyndte du at male tiger? Det kan jeg faktisk snart ikke huske, fordi det er så mange år. Selvfølgelig kan jeg fortælle det rigtig konkret, men jeg synes stadigvæk, at det er spændende arbejde med tigeren, fordi jeg ser hele tiden nye muligheder i det, altså med formerne, og jeg kan hele tiden, det er hele tiden med farverne, jeg kan udtrykke mig. Jeg startede med at male tigeren, det var, at jeg arbejdede meget med model inde på akademiet, og så holdt det op med modellerne på akademiet, og så søgte jeg nye modeller, og så fandt jeg det ude i zoologisk have. Så først så har jeg noget kul, som jeg så tegner stregerne op med. Jeg tegner ikke sådan selve formen op på tigeren. Jeg tegner linjerne op, dens streger og linjer. Og der findes sådan set ikke to tiger, der har de samme striber. De er alle sammen forskellige fra tiger til tiger. Så derfor er sådan set ret frit om, hvordan jeg kan tegne dette dyr her. Så maler jeg striberne op bagefter med en sort pastosfarve, blandet godt i en anden farve. Og så maler jeg sådan ikke entydigt farvede strøg, men strøg, der sådan toner ud, så de åbner sig til, så der er mulighed for, at andre farver kan komme ind. Og så skal jeg have sådan de her striber frem, og det gør jeg ved at bruge det her papir her. Og det skal gøres sådan meget flydende, vådt i vådt. Hvad er der en anden mulighed at lave det her på? Det er jo noget, jeg selv har fundet på, men det giver mig inspiration. Altså allerede nu, så virker øjet jo lidt interessant, at det har sådan en dybde, begynder at få en dybde nogle gange. Jeg kunne også komme lidt blot ind der. Jeg har valgt ikke at gøre det her. Nu bliver sådan et lidt orange klang, men det er også fordi, det har været med til, at det bliver orange, fordi at jeg har malet med de der blå striber, som sådan er en komplementær til den orange. Men det er jo klart, at omgivelserne de påvirker en i det miljø, farvemiljø, man står i. Men som man kan se, det ændrer jo fuldstændig billedet, ændrer jo fuldstændig karakter efter, at det begynder at få lidt farve. Altså hele selve farve holdningen i billedet kan jeg jo ikke helt forestille mig. Jeg havde faktisk forestillet mig, at det blev mere gul, det her billede her. Men hver gang jeg maler på mit billede, så laver jeg altid, hvad skal man sige, noget modsat. Noget som, jeg arbejder aldrig i det samme spor. Jeg gentager aldrig det samme forløb eller farve i billederne. Jeg maler altid komplementært. Og også laver handlingerne komplementære. Sådan set, at jeg maler forskellige hvide toner. Mit spørgsmål er, om du arbejder meget planlægningsmæssigt, eller du arbejder meget intuitivt? Altså, jeg har altid en plan til mine billeder. Og en ret fast plan. Men som alle planer, så dur de jo aldrig i den sidste ende. Og det er der, jeg synes sådan set, spontaniteten kommer ind. Hvor man lige pludselig bliver nødt til at lave noget, som er meget anderledes, end man havde regnet med, eller slet kunne tænke sig til. Altså,
der er jo en personlighed nede i tigerne. Ja. Er den skabt frem af en bestemt følelse eller en bestemt måde at håndtere farverne på? Altså, jeg vil sige, at tænker jeg ikke så meget på tigeren nu. Nej. Nu er jeg ligesom frigjort mig fra tigeren. Nu er det farverne hele tiden, jeg vil koncentrere mig om. Nu er det sådan, nu tænker jeg faktisk kun farverne, hvordan jeg kan få løst selve kompositionen rent koloristisk. Det er for mig, der er tigeren god, fordi der er en struktur i. Der er de der striber der, som giver formen. Og så er det min opgave, så lægge farverne på, som de så underbygger formen. Kom en tiger i tanken.